Kan stampet lerjord erstatte beton? Leralliancen, et fælles initiativ mellem rådgivere, bygherrer, forskere og entreprenører, støttet af Realdania, tester, dokumenterer og industrialiserer metoden, så materialet kan blive et reelt valg i fremtidens byggeri. Stampet lerjord fremstilles ved at fylde ler i en form og komprimere det lag for lag, til der står et stærkt bærende element. Processen kræver minimal energi og ingen brænding eller kemiske bindere, hvilket giver op til 75% lavere CO2-udledning end tilsvarende produkter. Som tung termisk masse regulerer materialet både temperatur og fugt og bidrager dermed til et sundt indeklima. Hvert år opgraves der i Danmark omkring 15 millioner tons overskudsjord. I stedet for deponi kan denne ressource upcycles til præcise, industrielt fremstillede lerblokke, der passer direkte ind i kendte byggesystemer. Stampet lerjord er derfor et tilgængeligt og cirkulært alternativ, der kan aflaste klimaet og blive en central komponent i fremtidens arkitektur. I Leralliancens arbejde har fokus været at karakterisere råmaterialet og undersøge dets egenskaber. Gennem grundige analyser og laboratorietest af nøje udvalgte jordtyper skabes det bedst mulige grundlag for stærke og stabile byggeelementer. Jeg hedder Johan, og mit firma En Jord specialiserer sig i at omsætte overskudsjord til cirkulære byggematerialer. Vi har været en del af Leralliancen som råmaterialeleverandør, og der har vi fokuseret på at få fat i et råmateriale, som er så hurtigt, så godt og så effektivt at få fat i som muligt. Samtidig har der også været fokus på at få fat i et lokalt og relativt homogent materiale. Mit navn er Mathias, og jeg er direktør i Robot at Work, og Robot at Work har ageret den producerende gren i Leralliancen, hvor vi med vores meget fleksible system har kunne understøtte de forskellige udviklinger, der har været nødvendigt. Blandt andet har vi påført den her lerstampeværktøj, og vi har opbygget nogle forskellige former til at stampe leren i. Vores system det kan bevæge sig over store arealer, så i fremtiden får vi mulighed for at understøtte automatiseringen endnu mere. Det kan være i form af at påføre materialet i formen eller flytte det logistisk rundt efterfølgende, så det kan stå til tørring. I udviklingsfasen har fokus været på at bringe det traditionelle materiale og den ældgamle byggeteknik ind i fremtidens byggeri. Gennem en industrialiseret proces er der undersøgt mulighederne for at gøre produktet markedsegnet. Jeg hedder Morten, og jeg er indehaver af Engel Architects, en af de 3 tegnestuer, som er med i Leralliancen. Og jeg har blandt andet stået for at finde den perfekte dimension af de her blokke her, som er 1200 x 600 x 300 mm. Det er noget, der passer ind i de danske murmål, så man kan flette det sammen med almindelig murværk. Og det er enormt nemt at projektere med ude på tegnestuerne, fordi man kender de her størrelser. Så gør det, at der kan stå præcis 2 blokke på en Europal standard, som gør det nemt at transportere dem her fra fabrikken og ud på byggepladsen. Det er nemt at håndtere ude på byggepladsen også. Og så er det ligesom den maksimale størrelse, vi kunne nå op i, uden at det logistisk skaber problemer. Så man kan også bygge enormt hurtigt med de her blokke, fordi de er så store. Det lykkes at opnå resultater, der peger mod brug i indvendige bærende konstruktioner i op til 3 etager. Laboratorietest af råjord, kuber, elementer og 3 meter høje væggerbygninger, suppleret af de første ingeniørberegninger, bekræfter, at stampet lerjord opfylder kravene i tyske standarder. Næste skridt er at udarbejde en teknisk godkendelse til anvendelse af ubrændt lerjord, så produktet kan få sin plads i den danske byggebranche. Det her det er resultatet af vores opmuringsproces, som vi lavede for en måneds tid siden, hvor vi havde jordtandene nede for ligesom at stable elementerne, som vi kender fra et klassisk murværk. Urene de ser rigtig godt ud og er tørre og er klar til at blive testet, så vi kan lave vores forskydningstest. At gøre stampet lerjord klar til hverdagen på byggepladsen kræver mere end laboratorieresultater. Derfor har konkrete byggeprojekter og erfaringer bidraget til øget bevidsthed i processen fra fabrik til byggeplads.
Vi står her i et fælleshus, som Reværk har tegnet for Kirkby, som er del af Travbyen, en ny bydel i Billund. I det her byggeri, som er et parallelprojekt til Leralliancen, der har En Jord, som også er med i udviklingsprojektet, leveret elementer af lerjord, og Hjortson har stablet dem til den her gennemgående væg i byggeriet. Det projekt her, selvom det ikke er en direkte del af Leralliancen, så har vi gjort virkelig mange erfaringer, som vi har kunnet benytte. Det kan være erfaringer i forhold til, når man skal håndtere det på en byggeplads, hvor skrøbeligt er elementet, hvad skal det egentlig kunne holde til, men også ting som vandresistens, hvad kan vi stille af krav til materialet, og hvad der er brug for at kan anvende det. Fremtiden for Leralliancen byder på flere pilotbyggerier og en skalerbar, robotbaseret produktlinje, der kan levere elementer til byggebranchen. Håbet er, at endnu flere vil opdage fordelene ved at bygge med stampet lerjord, lavt CO2-aftryk, forbedret indeklima, cirkulær materialestrøm og en unik taktil æstetik. En historisk byggeteknik løftet til et nyt udviklingstrin.